Inden vi overhovedet går i gang med vores knit-along, så skal vi have strikket en strikkeprøve for at se, om vi overholder strikkefastheden på 10 cm på de pinde, som der er angivet i opskriften. Og jeg strikker min prøve i mønster, og jeg strikker den i det, der hedder en falsk rundstrikket strikkeprøve. Det vil sige så, at jeg strikker den lidt ligesom en arrekort eller hestetømmer, om man vil. Jeg strikker på rundpind, og hver gang jeg strikker en pind, så skubber jeg garnet ned modsat ende, trækker garnet bagom og strikker videre, og så til allersidst. Så, og det her, det tager altså noget garn, det skal jeg skynde mig at sige. Så det kan godt være, at man skal... Det kommer ind på, hvilken størrelse man strikker, og man skal købe lidt ekstra garn måske, hvis man... Fordi man kommer ikke til at kan travle den her prøve her op. Det er den eneste ulempe, der er ved den her strikkeprøve, men fordelen det er, at man kan se, om ens farver holder i længden. For jeg var jo lidt i tvivl om min farve herinde i midten, om den skulle være lyserød, eller om den skulle være rød. Og jeg er så kommet frem til, at det skal være den lyserøde, for jeg synes, den passer meget godt til nu her. Og når prøven den ser lidt sjov ud sådan her, det vil din også komme til. Så er det fordi, vi strikker mønsterstrik hernede, så strikker vi et godt stykke her, hvor vi faktisk kun strikker med én farve, og så strikker vi mønsterstrik igen. Og det er også her, at du på din strikkeprøve, når den er klippet op, og den lige... jeg plejer at vaske den først, og så klippe den op for at se, hvordan det ser ud, når det er vasket. Så kan du se, om det her det ligesom arter sig, eller om når du hver gang du strikker glatstrik rundt, kun med én farve, om du da skal skifte pindetykkelse og skal ned og bruge en anden pindetykkelse. Det kan du se. Men nu vil jeg lige først vise, hvordan du strikker sådan en falsk rundstrikket strikkeprøve her. Så kom med. Jeg har slået flere masker op, end jeg skal have på 10 cm. Jeg har slået ca. 10 masker mere op. Og så strikker jeg min... prøve her, og som I kan se, så trækker det sig lidt sammen herop, og der, det er det, jeg skal finde ud af nu her, når jeg vasker min prøve, og lige glatter den lidt ud, om så snart, at den er blevet vasket, om det så er samme strikkefasthed herop, som hernede, og det ser lidt ud, som om det ikke er. Det ser ud, som om, at når jeg strikker glat strik her, så skal jeg ned på en mindre pind, og det vil sige, det vil jeg skynde mig at sige, det plejer jeg at skulle. Det her, det er simpelthen for opgavens skyld, at jeg bare er fortsat lige op på de samme pinde. Jeg har også prøvet mit ribopslag. Det har jeg lige prøvet af her på min strikkeprøve. Jeg har ikke taget ud, ligesom man skal på opskriften, fordi det, man skal på opskriften, er lige strikke et stykke glat strik. Jeg er gået i gang med at strikke det her mønster her. Og det er det, jeg har strikket, og nu slutter jeg lige af med at strikke denne her lille her, og det er mest bare for at se, om den her sidste lilla farve her, jeg har, om den passer godt nok til. Når farverne ligger ved siden af hinanden, synes jeg, det passer rigtig godt, men jeg kan være lidt i tvivl. Mit strikkegarn, det kommer herop fra, og det gør det, fordi jeg har skubbet maskerne ned i den anden ende af pinden. Så trækker jeg garnet bagved her. Jeg strammer ikke frygtelig meget til. Sådan der. Og så går jeg i gang med at strikke. Og jeg strikker lige en pind hen her, hvor jeg viser bare med én farve. Og så på den næste pind, så viser jeg med to farver. For jeg gør nemlig noget herude i kanten på de første tre masker, for at det bliver lettere at måle det hele. Og jeg strikker bare helt almindeligt. Og når jeg vælger at strikke sådan en falsk rundstrikket strikkeprøve her, så er det fordi, at for langt de fleste, 95 eller 98% af os alle sammen, der er din strikkefasthed forskellig fra, når du strikker rundt, og når du strikker frem og tilbage. Og derfor så skal den her strikkeprøve her, den skal naturligvis strikkes rundt, fordi vi strikker vores arbejde rundt. Og vi gider jo ikke at slå alt for mange masker op og strikke et alt for kæmpestort stykke arbejde for at kunne måle vores strikkefasthed. Men du er nødt til at strikke en vis størrelse prøve for at kunne måle din strikkefasthed korrekt. Og jeg vil selvfølgelig også give nogle fif til, hvad nu hvis det ikke lige passer helt med næsten. Det skal jeg nok give lidt fif til. Og ellers så anbefaler jeg, at du køber mit kompendie om strikkefastheden, der er en bitch. For det er den jo. Det ved vi alle sammen. Så
det er et lille ekstra kursus, jeg har på til 50 kroner. 50 kroner koster, det er sådan en PDF-kursus, hvor der er en masse videoer inde i. Sådan her. Og der giver jeg alle mulige tips og tricks. Og et lille regneark til, hvis det nu er gået galt. Nå, nu skal jeg til at strikke efter mit lille mønster der, og det var så lille, så jeg godt kan huske det hovedet. Jeg sætter mit nye garn til her. Sådan. Jeg vikler det bare lige lidt rundt om mine lange fingre herover for at kan holde en trådspænding. Sådan der. Og jeg tager mit garn op. Det hænger jo herover. Og skal lige fri af mine meget lange wire her. Det kunne have været rigtig fint, hvis jeg havde en anden, men sådan var det ikke lige i dag. Og jeg tager det her med bagved. Det er jo den lille af her. Der skal være min dominant. Sådan der. Nu tabte jeg. Sådan. Og så herude i kanten på de tre masker her, der strikker jeg bare tre ret. 1, 2, 3. Men bemærk, det jeg gør, det er, at jeg strikker dem med begge tråde. Og det gør jeg. Og det har jeg gjort hele vejen ned. Og det er fordi, det er ligesom sådan, det kanten derude, så holder den på det hele, og så er der ikke noget, der ligesom er træls. For det kan det godt være, når man strikker med to farver. Og nu strikker jeg bare lige mit mønster her. Det var jo den lille, og det var bare to prikker. Og jeg har heller ikke taget højde for, om den er placeret korrekt. For jeg har ikke det korrekte masketal, så jeg strikker den bare. Og jeg har også strikket en maske, eller en pind, mindre end det, jeg skulle, før jeg satte den til. Men det er bare for, at jeg har nok i højden til, at jeg kan måle min strikkefasthed her til sidst. Sådan der. På et tidspunkt i det her arbejde her, der kommer du til at skal strikke med tre farver på en gang. Og det skal jo naturligvis nok vise dig, hvordan man gør. Hov, sup. Den her strikkeprøve her, den kan du bruge til flere ting bagefter, hvis du tænker, at det her da godt nok spild af garn at have sådan en strikkeprøve liggende. Så sådan en strikkeprøve her, der kan du strikke en kant op på og prøve et knaphul af, du godt kunne tænke dig at prøve af, eller bare prøve at strikke maske op langs kanten. Der er mange ting. Man kan ligesom have sådan nogle strikprøver liggende, som man kan prøve nogle teknikker af på, som man ikke har prøvet før. Det er en sund læringsproces at have liggende, og det er dejligt at have sådan en strikkeprøve, man lige kan række ud efter, sådan, så man ikke skal strikke en ny, når man skal prøve noget nyt af. 1, 2, sådan der. Og så er det mine tre kantmasker her med samme farve. Og så skubber jeg igen det hele ned i bunden. Sådan der. Og en kortere rundpind havde været fantastisk, men sådan er min verden ikke skruet sammen i dag. Jeg aner ikke, hvor den er henne. Så det bliver på den her hele vejen igennem. Tror jeg. Nu får vi se, om strikkefastheden passer. Det er jo ikke mig, der har lavet strikkefastheden. Det er jo Sanne. Så nu får vi at se, om Sanne og jeg vi har samme strikkefasthed, eller om jeg skal bytte pind. Det bliver rigtig spændende. Nu vil jeg lige strikke det her mønster her færdigt. Lige strikke en lille rib. Og så vil jeg vise dig, hvad jeg så gør med min strikkeprøve, inden det er, at det går rigtig løs. Nu har jeg fået lukket min strikkeprøve af. Og så lægger jeg den lige ned her, hvor den bliver vasket. Og jeg lader den bare ligge i en skål med vand. Det kan ikke betale sig at vaske den rigtigt, men jeg lader den bare ligge i en skål med vand et stykke tid, sådan så den lige får absorberet en masse vand. Og så bagefter, så knuger jeg vandet ud af den, og lige ruller den ind i et håndklæde og lader den ligge der en lille times tid. Og så er den klar til at komme ud og blive klippet op og spundet lidt op. Og så kan jeg måle min strikkefasthed. Heri, der kommer den til at ligge sådan en 5-10 minutter og blive rigtig god gennemblød. Nu har jeg knuget vandet ud af den, og fordi det bare er en lille strikkeprøve, så tager jeg ikke et rigtigt håndklæde, så tager jeg bare et viskestykke her. Og det jeg gør, det er, at jeg lige lægger min prøve på her. Jeg bruger ikke sådan super meget tid på at få den lagt sådan helt flat og glat, men alligevel lige lidt sådan der. Så folder jeg lidt ind over her, og så ruller jeg ellers bare, til jeg har sådan en lille sushi-rulle her. Sådan der.
Og så er det ellers bare op og gå lidt rundt på den her, så man får presset mest muligt vand ud. Sådan der. Så har den fået lov til at trække en masse vand. Det gør jeg også, hvis det var en almindelig sweater, det her. Så er mit viskestykke lidt vådt i den ene ende. Det er det ikke i den anden ende. Fordi så våd var den heller ikke. Så nu lægger jeg det bare lige ind her. Folder en gang. Og folder en gang mere. Sådan der. Og så lader jeg det bare lige ligge her en lille times tid. Sådan der. Den er ikke helt tør, min strikkeprøve, og det gør heller ikke noget. Det jeg gør nu, det er, at jeg lige glatter lidt i den. Jeg giver den sådan nogle ryk her, altså hvor jeg bare river ud og river ind sådan her hurtigt. Den ene vej. Og den anden vej her, der gør jeg ligesom sådan her. Altså kører i nogle bevægelser her, for ligesom at få maskerne til både at slappe lidt af, men også til at falde lidt på plads. Og det gør jeg altid, når jeg har strikket noget, inden jeg lægger det til den sidste tørring. Nu vender jeg det om. Og det her, det er altså nu, der er the point of no return. Hvis du havde forestillet dig, at du skulle travle op og strikke for garnet igen. Det kommer ikke til at ske. Nu kunne jeg have taget en større saks. Det havde gået hurtigere. Jeg klipper bare her midt på. Og jeg syger ikke, jeg gør ikke noget. Det her, det er bare en strikkeprøve. Jeg gør ikke noget med de her ender her bagefter. De får bare lov til at ligge ud til siden her. Sådan der. Så. Danne. Og så kan jeg fluffe min prøve op her. Sådan. Og min ribkant, den har jeg jo strikket frem og tilbage. Og resten af alt det her, det har jeg strikket rundt. Sådan der. Så. Du kan se her, efter den er blevet vasket, så ligger det hele så meget pænere. Sådan der, der var lige en maske, de skulle stramme lidt. Og det er også nu, jeg kan få en fornemmelse af, jeg var lidt i tvivl, om jeg synes denne heroppe, den var for mørk, om den skulle med. Men jeg synes faktisk, den er rigtig god, fordi at når man ser på blusen her, så den pink, den popper jo frem. Og det er den lille af her, den kommer til. Den kommer til ligesom at poppe frem. Blusen, jeg strikker nu, den bliver en lille smule mere afdæmpet, men mere farverig. Og den bliver mere afdæmpet, fordi der er flere af, dem, af farverne her, der ligesom er tone, nogenlunde samme tonehøjde. Så det betyder, at det er lidt mere udvisket. Og fordi den gule her, den ikke fremhæver dem lige så kraftigt, som den hvide fremhæver de andre farver. Så, men jeg er godt tilfreds med farvevalget her. Nu skal vi ind og se på strikkefastheden. Og strikkefastheden her, det var jo 28 masker og 34 omgang i glatstrikning med mønster på, på rundt pind 3 mm, 10x10 cm. Så hæng på. Jeg starter med at sætte en nål helt herovre i siden, der hvor jeg har strikket med to farver ad gangen. Den er nem at identificere. Og så skulle jeg jo nu 28 masker skulle jeg tælle herfra. Så lad os se her. Skal lige se. Jeg er sikker på, at jeg ikke har sat den ind i en her. 1, 2, 3, 4, 5. Så sætter jeg lige min nål her. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
25, 26, 27 og 28. Så sætter jeg lige min nål ned her. Og nu har jeg jo sat dem lidt langt fra hinanden, så jeg skal lige have den her lidt længere ned. Det er den, der er nem at rykke, for jeg kan hele tiden se, hvor er det, jeg har strikket med to farver. Det var der. Sådan. Jeg klapper lige lidt her. Og nu sker det. Hvis du var i tvivl om, hvordan man lige tæller maskerne her, så skal jeg nok lige forstørre det lidt op for dig en gang, så jeg kan vise præcis, hvad det er, jeg tæller. Så det forstørrer jeg lige op her med det samme. Det, jeg er inde at tælle, det er altså denne her. Det her, det er en maske, to masker, tre masker, fire masker, fem masker. Og når man synes, det er svært at tælle, så kan det være en fordel at tælle fem masker. Sæt en lille nål i arbejdet, tælle fem masker, sæt en lille nål i arbejdet, tælle fem masker, sæt en lille nål i arbejdet. For så ved du, så tæller du bare 5, 10, 15, 20 derudaf. Men nu er det det spændende øjeblik. Prøv nu at se her. Jeg har ikke 10 centimeter. Jeg har mindre end 10 centimeter. Så det betyder, at jeg skal ikke strikke min på pin 3. Jeg har, lad os lige se her. Jeg lægger den her. Jeg har to masker mere på 10 centimeter. Det har jeg i hvert fald her. Der har jeg 30 masker. Lad os se, hvad der sker, hvis jeg nu lige, fordi at jeg tæller mere end en gang. Så nu rykker jeg herop. Sådan der. Og så tæller jeg lige en gang til, for at du kan få det med. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Sådan der, jeg har lige klappet lidt på det, og jeg strækker ikke helt vildt i det, men jeg klapper lige lidt på det og strækker lidt, og så klapper lidt igen. Sådan der. Så måler vi. Jeg har stadigvæk bare 9 masker. Jeg har altså, heroppe har jeg også 2 masker mere, så jeg har 2 masker mere på 10 centimeter. Det betyder altså, at jeg skal en lille smule op i pind, for jeg skal jo have færre masker på 10 centimeter. Så fordi at jeg har flere masker på 10 centimeter end det, der er givet, så skal jeg op i pind. Hvis det nu var omvendt, at jeg ikke havde nok masker på 10 centimeter, så skulle jeg ned i pind. Og jeg tænker, jeg skal op på en pind 3,5. Og for at finde ud af det, så er jeg lige nødt til at lave endnu en strikkeprøve. Og der vil jeg ikke lave en strikkeprøve, der er lige så vild som denne her. Her der prøvede jeg min farve af. Så den er jeg glad for. Men inden at vi går i gang, så skal jeg også lige tjekke, om jeg har dem i højden. Jeg var jo 2 cm fra her, så nu ser vi lige, hvor galt det står til i højden. I højden der skal jeg have 34 masker. Jeg er startet hernede fra, jeg tæller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Bum. Sådan der. Så måler vi. Skal jeg lige have sat den ordentligt på. Det er vist nemmest hernede fra. Se her. Der er også mere. Jeg har mere her i min pindehøjde. Og det ved jeg godt, for jeg har det, man kalder lidt af lange masker.
Så gør jeg lige sådan her igen. Hvis man er lidt i tvivl, så man lige gør sådan her en gang også. Sådan er nu viftede jeg lige lidt med det. Så måler jeg, og så blev den faktisk en halv centimeter kortere. Og ja, sådan er det lidt med strikkefastheden, når man måler den. Så kan jeg måle igen lige om lidt. Jeg kan gøre sådan her igen. Hov, nu faldt den ud. Men jeg kan godt huske, hvor den sad. Den sad her. Det er jo det gode ved mønsterstrik. Så kan jeg måle en gang til nu. Og se, nu fik jeg 10 centimeter. Så ja. I højden, der synes jeg ikke, det er helt lige så vigtigt at få den som i bredden. For i højden, der kan du gøre nogle ting. Men du skal være ret tæt på, fordi der strikkes jo også mønster. Se her. Der strikkes jo mønster her på Ravland. Og Ravland, den er flyttet, så den kun sidder ude på ærmet. Der er nogen, der har spurgt, at de vil gerne have en tættere hals. Så strikker man også bare Ravland over de her masker her. Det har jeg jo ikke gjort. Men her, der kan vi se Ravland lidt. Sygt, sygt. Nu er jeg uden for billedet. Er jeg klar over? Sådan. Her. Den her højde her, der er til ærmegabet. Hvis masketallet i højden her ikke passer sådan nogenlunde. Altså, den må være... Den må svinge med en maske, tænker jeg. Det er okay. Men heller ikke mere. Så, hvad hedder det, så kan du sagtens strikke. Hvis den er meget mere end to masker, mindre i højden, så skal der ske noget. Så skal du arbejde lidt med det. Og der er altså et par snydemetoder. Hvis den er højere, så bliver dit ærmegab lidt dybere. Det sker der ikke så meget ved. Noget af det, jeg gør, hvis der ikke helt har den, det er, jeg lige strækker ud en gang her. Og så tænker jeg jo på, når noget hænger den her vej, og hænger, jeg kunne godt finde på at hænge den her på mit tørrestativ, og lade den hænge og tørre lidt, og så faktisk også lige hænge to trætøjklemmer i bunden af den. Fordi der er jo noget træk på sådan en trøje her, sådan, så den lige hænger og tørrer lidt i form. Så vil den automatisk blive trukket lidt længere, for det er jo tyngdekraften, der ligesom trækker lidt i det. Så det var altså, hvis den var en maske kortere, det er okay. Den må ikke være 2-3 masker kortere i pinderhøjden, så skal du altså arbejde på, at du skal lidt op i pind, eller strik en lille smule løsere, eller tilføje nogle flere masker her. Tilføje nogle flere masker her, inden du begynder dine raglandindtagninger, og det når vi til. Så bare rolig, jeg har dig. Vi skal nok komme i mål, også selvom det ikke lige passer 100%. Det jeg kunne se nu her, jeg havde 30 masker, det er, at jeg går op på en pind 3,5, strikker lige en lille bitte prøve mere, og så regner jeg med, at jeg har strikkefastheden. Det er jeg sådan rimelig sikker på, men nu får vi lige at se. Jeg strikker lige en lille prøve mere. Nu skal jeg vise dig, hvordan en lille prøve mere for mig ser ud. Jeg skulle altså gennem en række prøver, inden at jeg nåede til mit endelige resultat. Og det er der flere årsager til, og den ene årsag var faktisk, at jeg ikke rigtig tænkte mig om. Og nu skal du lige høre lidt om strikkepinden i forskellige materiale her, for det har faktisk en stor del at skulle have sagt. Jeg startede jo ud på metalpinden nummer 3, og der fik jeg ikke strikkefastheden. Der fik jeg 30 masker på 10 cm. Så byttede jeg ud til en pind 3,5, og jeg ved jo godt, når jeg tænker mig om, at min strikkefasthed på træpinden og metalpinden er forskellig, hvis det er den samme pindetykkelse. Og jeg havde ikke lige tænkt over det, for jeg gik jo op til en 3,5. Og kunne hjælpe mig, om jeg så ikke fik 30 masker igen på 10 cm, så kom jeg jo i tanke om, nå ja, det er jo fordi, at det er forskelligt. En strikkefasthed ændrer sig meget, når man strikker på metal, træ, eller hvad hedder det, de her akrylpind her, eller carbons. Nu har jeg ikke lige nogen carbonspinde fri i de størrelser, vi er ude efter. Jeg har kun meget tynde carbonspinde. Men der er strikkefastheden alt sammen forskellig. Og det, jeg er endt med, det er pind 3,5 akrylpinde. Der får jeg strikkefastheden bedst.
Og det der med strikkefasthed og forskellige pindetykkel, eller forskellige pindematerialer, det er der skrevet en amerikansk blogpost om, og den skal jeg nok lige linke til. Jeg har ikke selv arbejdet så frygtelig meget med det endnu, så jeg har en blogpost omkring det, eller en video omkring det. Men jeg vil bare lige sige, at det er et fænomen, der er kendt. Så endnu en god grund til at have flere forskellige typer pinde liggende. Det er der jo nogle forretninger, der er glade for, ved jeg.